Seerskins, det er en kæmpe milliardindustri, og en del af den industri, det er også, at der bliver snydt sindssygt meget, der bliver scammed. Det hele skulle gå lidt hurtigere og sådan noget, og jeg tænkte ikke rigtig over det. Jeg troede også, at jeg ville få pengene sådan lidt senere. Så du har ikke fået pengene? Jeg har ikke fået pengene, nej. Det var i hvert fald en halv million på, hvad jeg kunne se i scammed items. Det var helt vildt organiseret. Fuldstændig organiseret. Jeg har ikke spillet Counter-Strike i 10-15 år, så for at blive lidt klogere på det her marked, så har jeg allieret mig med Frinkler. Goddag. Jeg er Frinkler. Han river lige den AOG der op fra ryggen af, så siger jeg, lad os bare klak, klak, klak. Og så ligger alle fire nede, og så står der én til det. Kan du lige prøve at fortælle mig, skins, altså hvad har du i dit inventory? Bare lige gør mig lidt klogere på det her. Jamen, i min inventory, der har jeg bare sådan lidt små hygge. Jeg har en butterfly knife, Brad Water Factory New. Er der noget af det her, du skal have solgt? Ja, altså jeg har overvejet, nu har jeg sådan en fin USP Monster Mashup Star Trek Factory New. Den er meget farverig, og jeg har meget mørke skins, så den har jeg meget gået med overvejelsen om at sælge. Frinkler har tidligere prøvet at blive scammed, og han vil vise os, hvor mange scammer, der gemmer sig derude. Han tager et billede af sin USP, sætter den til salg på en Facebook-gruppe, og vi når knap nok for den første pizzaslice ned, før den første besked tækker ind. Han har skrevet, har du modtaget andre fod på din USP? Skriver han nej. Den her potentielle køber sender et link til en hjemmeside til Frinkler. En hjemmeside, som han meget gerne vil have, at han logger ind på. Kender du den her side? Overhovedet ikke, så det er ikke noget, jeg tør at gå ind på. Lidt senere i den her video, så forsøger Frinkler og jeg at komme i kontakt med den her potentielle køber. Men inden vi når dertil, så vil jeg gerne spadestikke dybere ned i det her scamming-univers. Jeg vil gerne forsøge at forstå, hvordan det føles at blive scammed. Derfor så har jeg fået sat en aftale op med Victor, der for nylig er blevet snydt for 4.000 kroner. Jeg laver et opslag inde på de her forskellige Facebook-grupper, som jeg plejer at gøre, med at jeg sælger nogle skins. Og jeg bliver så kontaktet af en fyr, som ønsker at købe nogle af de her skins. Jeg sender jo ham et trade-offer, altså en byttehandel, hvor jeg ligesom sender mine ting til ham. Og når han først har accepteret det, så har hans konto fået det. Og så uden videre, så vælger jeg jo så at sende tingene først til ham. Det var en dag, hvor jeg skulle bare arbejde, så altså, det skulle helt gå lidt hurtigt og sådan noget. Og jeg tænkte ikke rigtig over det. Jeg troede også, jeg ville få pengene sådan lidt senere. Men ja, det skete så ikke. Så du har ikke fået pengene? Jeg har ikke fået pengene, nej. Har du skrevet til ham siden? Ja, det har jeg også. Men altså, jeg fik en blokering efter. Ja, ikke så lang tid. Det er ikke lykkedes Victor at finde frem til scammeren, fordi scammeren har benyttet en fake Facebook-profil. Han har taget en andens identitet og brugt et billede af en anden person og udgivet sig for at være en anden person. Hvornår går det op for dig, at der er en, der har taget røven på dig? Det var nok omkring en halv time tid efter, hvor jeg begynder at søge på ham hers navn, som jeg ikke har gjort. Hvor der ligger nogle opslag allerede i forvejen på nogle forskellige grupper om, at ham her person han har snydt. Du sagde, at du ligesom havde tjekket op på, hvem den her person var, efter du var blevet scammed. Hvorfor tjekker du ikke op på ham inden? Det var timing på det hele, fordi jeg plejer altså at være meget grundig omkring sådan noget, men jeg har simpelthen ikke lige fået, altså havde tiden til at tjekke det igennem, fordi jeg stod og skulle ud af døren, og det skulle gå hurtigt. Det her er ikke første gang, at Victor er blevet scammed. Ifølge ham selv, så er han blevet snydt i alt for 15.000 til 20.000 kroner. Og selvom han har lavet anmeldelser til politiet, så er det ifølge Victor ikke noget, der har hjulpet på særlig meget. Der er ingenting sket overhovedet. Har du hørt fra politiet? Har ingenting hørt, og der er flere, der har anmeldt det her. Efter min snak med Victor, sidder jeg med følelsen af, at det godt kan betale sig at skamme andre, hvis man har samvittigheden til det. På C4 i Aarhus, der venter vi på, at den potentielle køber, at han skriver tilbage. Jeg benytter ventetiden til at gå rundt og spørge ind til, om der er andre herinde, der har prøvet at blive skammet. Det viser sig, at der faktisk er en hel del, som er blevet udsat for scamming. Enten er de blevet snydt i en privathandel, eller så er de blevet henvist til en hjemmeside med et falsk betalingslink. Det var en fake hjemmeside, så jeg fik ikke pengene. Hvor meget værdi tror du, der var der? Det var cirka 2.000. Fælles for de folk, jeg snakker med, det er, at der ikke er nogen, der har meldt sagerne til politiet. Den her side, har du anmeldt den nogle steder til politiet? Nej, det har jeg faktisk ikke. Den potentielle køber er vendt tilbage. Han vil gerne have et Steam-link, og så vil han rigtig gerne have Frinkler logget ind på den her hjemmeside. Sidstpricegen.com fornemte at vide, at Dinos P ikke har en stabil pris og afgive et sikkert bud. Hans sprogbrug og overvalg er ikke rigtigt. I stedet for at gå ind på hjemmesiden, så prøver vi at google den. Og så finder vi et par ret interessante anmeldelser på Trustpilot. To anmeldelser. Ja, hvad står der? Og der står scamming website promoted by scammers. Do not log in. Og så it's a scamming website service. Så det går ind på deres profil. Han har også, man kan ikke se hans venner rigtigt. Man kan se nogle opslag fra juli 2017. For at forstå, hvorfor det kan betale sig at skamme andre, så bliver man nødt til at kigge på CS skins økonomien. Prisen på et skin kan være høj, fordi det fungerer lidt som et samleobjekt. Ligesom et par Yeezy-sko kan stige værdi, hvis der er få af dem, samtidig med, at der er mange, der gerne vil købe.
Hvis standen af et skin er factory new med en lav float value, så presser det typisk også prisen op. Og balladen sker, når de her skins bliver solgt udenom Steam. En undersøgelse viser, at 85% af dem, der gamer, de har også handlet med andre spillere. Og cirka halvdelen af dem er, de har prøvet at blive scammet mindst én gang. Og kun 15% af offerne, de anmelder det til politiet. De tre mest almindelige måder at blive scammet på, de er typisk API-scam, hvor du logger ind på en falsk hjemmeside, og dermed får scammerne adgang til at spore dine handler. Og ved hjælp af falske profiler og bots, så franer de der dine skins. Og nummer to er falske profiler, hvor scammerne sender et falsk ID eller laver falske rep-tråde. Når du så er gået først i en handel, bliver du blokeret af scammeren. Og nummer tre er tredjemandsgames, hvor der bliver lavet en handel via en mellemmand. Når mellemmanden bekræfter, at pengene er kommet fra køberen, så sender sælgeren sit skin til køberen med en farlig penge fra mellemmanden og har dermed mistet sit skin. Når scamming er så stort, hvad gør man så egentlig? Et af svarene på det her problem, det er måske Oliver. Han lever af at handle med skins og er en af de største og mest anerkendte skins-trader i verden. Han har ageret mellemmand i skinshandler i millionklassen og har omkring 100.000 følgere på Twitch og YouTube. Og her deler han ud af sin viden, både hvordan man prissætter sit skin, men også hvordan man kan undgå at blive scammed. If you take these tips into consideration, you should pretty much be guaranteed not to get scammed. Ja, altså scamming er kæmpe, kæmpe stort. Jeg havde på et tidspunkt en liste, som jeg opdaterede på min Steam-profil, hvor jeg simpelthen bare sådan monitorede alle de scammers, jeg kunne finde, og så lagde jeg dem ind på en liste. Og du har ikke fucket op endnu? Nej, nej. Og hvordan ved du det? Jamen altså, det alle de profiler, som jeg laver op nu, de er bandet nu. Der er for eksempel en specifik person, som tjente i hvert fald en halv million på, hvad jeg kunne se på en måned i scammed items. Alright, we're starting. We're going straight into it. Jeg beder Oliver om at vise mig, hvordan han kan genkende en scammer, der har snydt andre for så sindssygt mange penge. Hvis nu jeg ser en profil som den her, ikke? Og så tænker, okay, han har dyre skins, han har lavet mange handler, så vil jeg gerne vide, hvorfor jeg aldrig har hørt om ham før. So in this video, I'll try to cover the new skins. Hans strategi, det var, at han lavede en masse profiler, hvor han brugte rigtig mange penge på at få profilerne til at se legit ud. Og så gjorde alt, hvad han kunne for at imitere folk som mig eller andre, som er sådan lidt mere etableret. En til en bare sådan kopier de ting, jeg lavede. Det var helt vildt organiseret. Fuldstændig organiseret. Og det gjorde han på ikke bare én bruger, men sådan 8. Så vil jeg kigge på, hvad er det om dem. Det må være hans cash rep, det må være hans Twitch, det må være hans Instagram. Så vil jeg gå ind på hans Instagram, så kan jeg se, at der er en masse fancy billeder, men det ligner ikke, der er ret meget interaktion på hans Instagram. Så vil jeg tænke, det er købt. Så vil jeg gå ind på en Twitch, så vil jeg se, at han aldrig har streamet før, selvom han har mange følgere, og dem vil jeg heller ikke købe. Så vil jeg gå ind på hans cash rep, og så vil jeg kigge alle dem, der har kommenteret, at de har handlet med ham, og så kigge deres profiler. Og så se, at de er level 0, eller det er nogen, man heller ikke har set før, og så kan man godt se, hvad klokken er slået. Når folk ser en profil, der har brugt måske $10,000 på at level sin Steam-profil højt, som har dyre skins i deres inventar, så tænker de, hvordan kan han scamme? Hvorfor skulle han scamme mig for $1,000, han har 10.000 i deres inventar? Så han regnede fuldstændig ud, hvordan at man kunne snyde rigtig mange mennesker. Men de her større scammer, som jeg snakkede om før, altså der kan du godt glemme alt om det. Altså hvis politiet siger, at de godt kan finde dem, så tæller de ikke sandt. Det kan de ikke. På C4 er jeg begyndt at miste tålmodigheden, så jeg foreslår, at vi ringer den potentielle køber op. Jamen, så prøver vi at ringe. Den potentielle køber tager ikke telefonen, men sender ifølge Frankler et ret interessant screenshot. Vi er enige om, når man er i Danmark og logger på en dansk Facebook-profil, så er vi enige om, det står på dansk, ikke? Men det screenshot, vi har modtaget, det er på engelsk. Umiddelbart så ser det ikke ud til, at der kommer en handel igennem, med mindre Frankler logger ind på den her hjemmeside. Så i stedet så skifter vi taktik og prøver at spille med åbne kort. Jamen ja, altså hvad skal vi skrive? Vi skal bare lave en dokumentar omkring scamming. Og så går ventetiden ellers i gang. Mens vi venter, så springer vi til Sjælland for at finde ud af, hvad man kan gøre, hvis man først er blevet scammed. Hej, Emil. Goddag. Emil, han arbejder blandt andet som rådgiver på scam.dk, hvor han via sms, livechats eller brevkasse hjælper folk, der netop er blevet scammed. Kan du vise os, hvad er det folk skriver til dig? Hvad er det for nogle cases? Jo, altså vi har jo den der brevkasse inde på scammed.dk. Det her er for eksempel fra Martin på 23 år, der er blevet snydt for 4.700 kroner. Hvad kan man reelt set gøre, hvis man er blevet snydt for 4.000 kroner? Ofte så er det at miste et skin eller den monetære værdi, hvor meget det har kostet, er sådan set ikke det, der går folk mest på, når vi sådan begynder at spørge ind. Altså, så er der en eller anden underliggende sådan tristhed eller vrede, som de i virkeligheden har mere brug for at få forløst. Men jeg vil helt sikkert anbefale, at man anmeldte det til politiet og sådan lod dem tage den derfra.
så er det en god idé at anmelde, fordi det hjælper ikke kun en selv med, at man har en chance for at få sine ting tilbage. Men det kan også hjælpe alle de andre, der har anmeldt, og måske mangler et par anmeldelser mere for, at politiet tænker, okay, den her sag, den er altså værd at tage fat i. Alle de her folk, vi har snakket med, alle de her cases og alle de her penge, der er en del af CS Skins og scamming, det er jo helt vanvittigt, synes jeg. Og jeg har meget svært ved at forstå, hvad politiet reelt set kan gøre ved det. Særligt hvis ham scammeren, han sidder i Rusland. Så det skal jeg ind og snakke med dem om nu her. Politiets enhed LSEC beskæftiger sig med IT-relateret kriminalitet. Det vil sige, at de også håndterer scamming med skins, når de her sager bliver anmeldt. Der er et meget stort mørketal, og der er, i forhold til hvor stort markedet umiddelbart vurderes til at være, er anmeldelsestallet relativt lavt. Mange af de folk, vi har snakket med, der er flere, der siger, at de ikke anmelder det, fordi de sidder med en fornemmelse af, at politiet ikke kan eller ikke vil gøre noget ved det, fordi sagen ikke er stor nok. Så det er meget oplagt at spørge, kan I gøre noget, og hvad gør I? Ja, absolut. Altså, jeg vil helt klart opfordre til, at man får anmeldt forholdene. Og der bliver gjort noget ved alle sager, om det er 1 krone eller om det er 10.000 kroner, så gør vi noget ved det. Men hvis det er 10.000, man er blevet snydt for, eller 100, hvis det sker 10 gange, jamen så, og man ikke anmelder det, så er det jo bare ekstra profit på gerningsmanden, og det vil vi jo gerne undlade, at han får. Er det muligt at vinde en sag, hvis du er blevet snydt af en, som sidder i Ukraine eller et eller andet sted? At det, der kan gøre det svære, det er, hvis man laver udenlandske overførsler i samtalen skifter fra dansk til engelsk eller til oversat engelsk. Man skal virkelig passe på at få ført penge ud af landet, for det gør det i hvert fald svært for den forurettede at få sine penge igen. Og det kan også gøre det mere besværligt for politiet i hvert fald at følge pengesporet. Det er ikke umuligt, men det gør det sværere. Men man skal jo stadig anmelde det til os, fordi hvis man ikke får anmeldt det, jamen så får vi aldrig efterforsket gerningsmanden, og så ser vi aldrig de mønstre, der i hønsel må være på tværs af Danmark og Skandinavien og Europa. På C4 er samtalen på Messenger gået i stå med vores potentielle køber. Hvad sker der? Der sker ingenting. Ingenting. Jeg tror ikke på ham. Jeg vil ikke handle med ham overhovedet. Så du kan godt se, at det går meget hurtigt, det der med scam, og de sidder altid klar. De sidder der altid. Og så har vi lige noget trackers i form. Det her var vores bud på en gamer-dokumentar. Hvis den her video får 3.000 likes, så laver vi en til. Og hvis du har et bud på, hvad den skal handle om, så smid din kommentar her ned under. Vi ses i næste video. Hej.